Og velkommen til endnu en episode af Rysklubben. Så som I kan se, vi har 5 pakker fra sidste episode, som vi ikke fik mod foråbnet. Så vi starter med det samme. Det er en sølvspiller. Belgien, centerback. Du kunne i hvert fald lidt værd. Og du er også for prim... Okay, interessant. Så siger den anden triple. Åh, der er tak gud for det. Okay. 4 pakker tilbage. De er alle sammen plus vurderet, så vi starter med Channel Electrum spillerpakke. Hvad bliver du? Fransk. Centerback. Er du Kimpembe? Yes, Kimpembe, let's go! Og du er kun 82. Stadig, jeg tager mig glæde mod det der. Okay, Kimpembe, okay. Du går garanteret ikke på noget. Nope, du går ikke på noget. Hvem er resten af den polske, kinesiske liga? Man ved aldrig. Men okay, Kimpembe, jeg ser, hvordan det er. 2K for Kimpembe, det tager mig glæde mod. Det er næsten lige så meget som for Kubo. Jo, men den er 80 plus, en sjældent 80 plus. Hvad bliver du? Det er ingen kvindespiller, fordi jeg kender ikke nogen islandske centerbacks for Bayern. Fair nok. Og så har vi en 81 plus. Hvad bliver du? Hollandsk venstre ving. PSG. Det må være en eller anden kvinde, for jeg kender ikke nogen hollandsk. Martens, okay, hvor meget kunne du få noget? Du går ikke rigtig så meget igen. Den hollandske liga, kunne du få noget? Nej, ikke rigtigt. Premier League måske? Du kan godt gå for lidt. Åh, vent, nej. Du går ikke for noget. Okay, den sidste pakke her, før vi spiller nogle kampe. Come on. Serbien, lidt med detalj. Nej, det er Kostic. Ja, okay, det er vel okay. Jeg er dybt skuffet over det, Kostic. Men ja, udover det. Jeg sagde, jeg ville lave en Road to Glory. Og det har jeg gjort, men jeg havde tænkt på noget. Jeg har besluttet for at sige, jeg kommer til at bruge FIFA Points, men ikke på pakker. Det jeg gør i stedet for, det er, jeg bruger FIFA Points på for eksempel det her. Sådan noget er for eksempel Food Champs, tror jeg, og bold og det hele, for jeg tænker, det kommer jeg aldrig til at få råd til, og det synes jeg ikke er værd at bare købe. Men derfor så, jeg ville køre de to ting, og jeg synes også bare, det her synes jeg er rimelig fedt ud der. Så ved du hvad, vi kører bare sådan her. Jeg har ikke lavet den store indgang siden sidste episode. Fordi jeg synes ikke rigtig, der er så meget, der kan opgraderes med det hold lige nu. Altså også fordi jeg ikke havde så mange mønter, det hjælper heller ikke ligefrem på det. Jeg overvejede at lave et andet hold, men problemet var, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre det med ellers. Jankel Hedder, der synes, jeg har været rigtig god for mig i mange kampe, så jeg synes, det er fair nok. Altså han er rigtig god, når han box-box-spiller for mig. Jeg vil sikkert med at prøve at se, hvis jeg kan lave et andet hold her. Der er nogle enkelte pakker, jeg ikke rigtig har lyst til at lave, fordi jeg havde tænkt, skal jeg lave dem eller ej? Jeg tænkte, der er ikke rigtig noget værd at lave lige nu. Ja, der er den der 80 plus, som jeg kommer til at lave. Flere i. Steven Bergwijn kommer ikke til at finde mit hold overhovedet. Diego Carlos er en god spiller, men alt for dyr til det. 85, 85, 86. Jeg har ikke råd til det, hvis jeg har lyst. Coughlin er en interessant en, fordi ham kunne jeg godt være interesseret i at lave. Fordi det kræver en 84 og en 85. Og der er to... Oh wow, der er 2 timer til, jeg skal være færdig med dig. Jeg har virkelig overvejet det, men på samme tid tænker jeg også... Der er to ting, der får mig til at... Der er en ting, der får mig til at holde fra, og en ting, der får mig til at lyst til at gøre det. Det, der får mig til at lyst til at holde fra, er... Jeg kommer ikke til at bruge dem særlig ofte. For jeg har Gündogan... Og jeg har flere andre spillere. Plus, jeg tror ikke, han vil passe i mit system særlig godt. 2. Den positive er, han er fransk fra La Liga. Så hvis der nu er foran en Mbappé og en tradable eller et eller andet den stil, så kunne jeg godt. Altså, ja, den der dobbelt 84 synes jeg ikke, det er værd. Det er ikke det værd at lave. For det kræver en 85 vurderet allerede der, du laver en tab. Fordi chancen er, at du får en 85 vurderet kort, fordi du skal have minimum 9 85 og så 2 84. Jeg synes ikke, det er det. Spiller det værd at bruge til. Og så har vi også set, at vi begge, om jeg har virkelig overvejet at lave det her kort her.
Jeg har virkelig overvejet det, men så jeg lige pludselig, hvad der skal til. En 88, en 87, en 86, 86, 85, 84 og en 84 mere. Selvfølgelig har jeg lang tid til at lave det. Det kan godt være, at jeg overvejer det måske lidt senere hen, men lige nu det kommer jeg ikke til at få brug for det her kort. Og jeg mangler stadig at blive færdig med de sidste tre her. Jeg tror, jeg venter til lige før årets hold, og så laver jeg dem alle tre. Fordi så kan jeg få lov til at lave det hele. Men ja, nok om det. Lad os begynde med nogle kampe. Ja, yeah, ja, yeah, selvfølgelig. Hans spiller kan gøre lige hvad han har lyst til, men når det er mine spiller, nej, det kan det slet ikke gøre. Og prøv at se færd om to, du spiser bare den som lidt som ingenting. Oh. Yep, selvfølgelig er det mål. Mine spiller kan jo ikke gøre en fucking skid lige nu, jo. Come on. Og oh, vil du være dommer? Åh, oh, vil du være fucking spiller, mand. Come on, Albar, man. Stop for lidt rundt om den. Løb til den. Let me get it on the mål. Nej, okay. Wow, I kan finde at blokere. Ja, ja, selvfølgelig er det offside. Selvfølgelig er det offside. Oh my god, fuck dig, Konate, seriøst. Yes! Oh, come on, man! Fucking hell! Oh, put... Oh, så fik jeg det offside. Ja, ja, selvfølgelig. Elsker du spil. Wow.
Jeg må indrømme, de spil, de her kampe pisser mig rent faktisk en del. Men ja, vi har den her 85 plus i en spilpakke. Hvad bliver du? Hvor er Ichons, han er midt. No way! No way! Yes! You shall! Road to knockout stage! Luka Modric! Oh, yes! Let's go! Med glæde, vi er i. Jeg vil med glæde ikke så nej tak til dig, for det. Hvor meget kunne du få lige nu? En spicy 200k. Vejen til knockout-kamp, mand. Og jeg ved, hvad jeg kan bruge dig i holdet lige nu, mand. Det tager mig glæde mod. Med 3 en sjældent guldspiller pakke. En sjældent 80 plus pakke. Det bliver den første. Bosnien angriber Tjekko. Ja, Tjekko. Det er okay. Han er 80 blade, tror jeg. Åh, han er 83. Okay, fair nok. Ja, altså, det er en god, en god måde at slå videoen af på. Lad os se her. Endnu en sjældent 80 plus pakke. Spansk. Høj midt. Jeg troede lige, det var Marcus Llorente. Jeg havde lige haft et lille håb på, at det var Marcus Llorente. Ah, easy 82. Wow. Fuck. Og så den sidste sjældent guldspillepark. Hvad bliver du? Så du sådan af på Mexico. CDM. Edson Alvarez? Okay. Ja, okay. Fair nok. Men ja, jeg håber ned i det video. Så lave like, subscribe til kanalen, hvis du er her. Husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg får set en rigtig god dag.